3. december blev det, og så er vi klar med nogle flere fraklip. Og så tænkte jeg, hvad siger I til at se en idiot, der løber ud i vandet med briller, fordi han har glemt, at han har briller på, og så taber dem i vandet? Kunne I godt tænke jer at se det? Ja, det tænker jeg nok. Det kommer her. God fornøjelse. Her er der fraklip fra Kystvagten. Jeg tror ikke, det er koldt. Jeg synes, vi skal lave en scene, hvor Torben han ligger sig i vandet. Hey, hey, Vars, er du med på den her? Torben han ligger sig i vandet. Så tager jeg den her over. Der var Anders på stranden. Har han briller på? Havde du briller på, der løb ud? Så er de i hvert fald væk. Hvor er dine briller? Lav en ekstra optagelse. Eller hvad? Og hvad kommer du op med af vandet der, Martin Knudsen? Det er noget, der skal bruges, så ikke så optagelser. Vi fandt Martins briller ude i bugten.